Hej, mit navn er Lasse Christiansen. Jeg er uddannet multimediedesigner og har været ansat som marketingassistent og motiongrafiker. Men nu søger jeg en voksenlæreplads som mediegrafiker, helst i en radius af 100 km omkring Hedensted. Så lidt omkring mig selv. Jeg er 36 år. Jeg bor i Hedensted, som sagt, og jeg kan både kode, både i HTML5 og CSS3. Jeg kan bruge Photoshop, InDesign, Illustrator. Jeg kan lydredigere i Audition. Jeg kan lave 3D-grafik i Cinema 4D. Jeg kan lave motiongrafik i After Effects. Kunne det være noget for dig eller din virksomhed, så ring til mig hurtigst muligt på det her nummer 28 26 08 36. Hvis du vil have mit CV, så kan du downloade det på linket nedenunder, eller skrive til mig på lasse@sorika.dk. Ha' en god dag. Hej.